Abort. Jeg vil have trukket for lidt på lektur i udgangen. Jamen det eneste kriterie, det var, at hun gik efter min håndpris. Det er den der, hvor Lisa plejer at sige, hvad er problemet? Det er hver gang, du er her, så går det. Port. Hvorfor jeg ikke tør det, fordi jeg har også haft den anden side, hvor jeg ikke kunne prøve. Værsgo. Ja tak. Okay. Det var lidt skimt. Det er super godt. Hey, skal vi se, hvad vi har her? Nu ligger vi i den her skål. Den der store firkant? Nej, det er eliten. Så her, der bliver der bare sådan noget sik. Eller, ja, det kan godt være en firkant. Det, der er bare ikke så stor. Okay.
Pas. Og begge hold. Ja. Og det er for noget klums. Og det er for noget klums. Sæt. Super flot. Det var sagt, det skulle være. Fact.